Altså en julenovelle af Frank White på tegning af Pia Christensen. Anders var færdig med at prøve og gøre klar til at malke de 50 køer. Det ville bare være et uoverkommeligt arbejde for en mand før i tiden. Men med det moderne malkeanlæg Jens Østergaard rådet over, kunne det ordnes på en god times tid. Det var lige tidligt nok at begynde, så Anders tændte sin pibe og stod lidt og lyttede til køernes rolige gumlen på høet. Han tænkte ikke uden bitteræg på sine egne køer, som han måtte sælge. Hans gård var for lille, og bygningerne var ikke tidsvarende. Mens Ingrid levede, havde de talt om at købe mere jord og bygge en ny, moderne stald. Men da så hun blev syg og døde, opgav han det. I stedet solgte han dyrene og lejede jorden ud. Han fik arbejde på en fabrik, men det monotone arbejde passede ikke til hans bunde natur. Og da så Landboforeningen søgte en husbondafløser, søgte han stillingen og fik den. Nu var han så tilbage ved landbruget igen. Selvom det ikke var det samme som at være selvstændig, så var det alligevel bedre end fabriksarbejde. Lige for tiden passede han gården for Jens Østergaard, der var syg. Jens var begyndt at skrante i efteråret, og så her et par uger før jul måtte han blive i sengen. Han ringede til Landboforeningen og bad om at få en husbondafløser, og han fik det ordnet sådan, at det blev Anders. Anders og Jens var ungdomsvenner. De havde kendt hinanden lige fra de gik i skole, og siden havde de holdt sammen. Den ene havde sjældent foretaget sig noget, uden at den anden var med i det. Ja, de havde endda på et tidspunkt været forelsket i den samme pige, den smukke lyshårede Karen. Det blev dog Jens, der vandt Karens hjerte, og kort efter mødte Anders Ingrid. De var med til hinandens bryllupper, og siden havde de to familier holdt sammen. De hjalp hinanden i høsten og til enhver tid. Når der var brug for fællesskabet, så det var jo naturligt, at det var Anders, der nu gik og passede bedriften for den syge Jens. Han skulle lige til at gøre klar til at malke, da Karen kom ind i stallen. De stod lidt og snakkede om gårdens drift, da Karen pludselig sagde: "Vi vil gerne, om du vil holde juleaften sammen med os, Anders." De havde også inviteret ham året før, men det var så kort tid efter Ingrids død, så han havde afslået. Jens og Karen havde deres børn, de to piger, Ellen og Lise hos dem, og Ellen havde sine to små børn med. Derfor syntes Anders ikke, at han ville sidde mellem dem og se trist ud. Men det havde bestemt været en trist juleaften for ham selv. Han og Ingrid havde ikke opnået at få børn, og han havde set med sig selv og alle minderne, der så ubarmhjertigt havde overmandet dem. Jo tak, men er det ikke for mig for dig, Karen, nu da Jens er syg? Slet ikke, Anders. Desuden bliver vi kun os tre. Pigerne skal holde jul hos deres svigerforældre, og de kommer så her første juledag. Jamen, så siger jeg tak, Karen. Tanken om at skulle se alene juleaften var ikke opmuntrende. Det bliver jo hans sidste juleaften, sagde Karen. Anders var godt klar over, at det stod skidt til med hans gamle ven. Alligevel kom Karens ord lidt bag på ham. Er det så slemt med ham, spurgte han. Ja, lægen siger, at der ikke er noget at gøre, men nu vil jeg ikke sige mere, Anders. For så kommer jeg bare til at græde, og jeg vil ikke gå og sige trist ud i julen. Anders blev stående i stalddøren og så efter hende, da hun gik over gårdspladsen. Hun var blevet lidt kraftig med årene, men hun var stadig en smuk kvinde. Juleaften sørgede Anders for at være færdig i god tid, og han brød gårdens regler ved at begynde malkningen et kvarter før. Da han var kommet hjem, tog han et bad og skiftede undertøj. Han havde det pæne jakkesæt frem med skabet. Han havde ikke haft det på siden Ingrids begravelse, og det var snart 1,5 år siden. Pressefolderne i bukserne kunne vist gå ind, men han måtte nok heller give tøjet en omgang med klædebørsten. Han var glad for, at han ikke skulle holde juleaften med sig selv, men han var også lidt trist til mode ved at tænke på sin gamle ven, der var uhelbredeligt syg.
Han mindes alle de gode stunder, de to familier havde haft sammen. Jens er så glad for, at du kan være hos os i aften, sagde Karen, da hun hjalp Anders med at få frakke hængt på bøjle. Jens var kommet op og havde også fået det pæne tøj på. Det var blevet alt for stort til ham. Anders var nu beklemt ved at se sin gamle ven, som han sad der i en lænestol, godt polstret med pude. Men Jens så glad ud trods alt. De fik andet sig. Karen var god til at lave mad, og Anders spiste med god appetit. Jens spiste også godt, selvom han ikke kunne tåle den fede sovs og måtte nøjes med de mest fedtfattige stykker af den. Til dessert fik de budding. Ja, vi har godt nok altid fået risalemang, sagde Karen, men Jens holder så meget af budding, og da nu børnene ikke er her i aften, så synes jeg, vi skulle have budding. Jo, det manglede da bare, at Jens ikke skulle have sin yndlingsdessert på sin sidste juleaften, tænkte Anders, og mærkede en klump i halsen. Efter maden var Jens lidt træt, og han måtte hen på sofaen og ligge. Anders hjalp Karen med at rydde af bordet og vaske op. De tog sig god tid, så Jens kunne nå at få hvilet ud, inden træet skulle tændes. Ja, vi skal snart være bedsteforældre igen, sagde Karen. Skal I det? Tillykke med det, sagde Anders. Ja, Lise venter sig sidst i næste måned. Jeg håber, Jens når at opleve det. Det lille hvil på sofaen havde styrket Jens, og han var i godt humør, da Karen tændte lysene i træet. Anders havde fældet det smukke træ i den lille plantage, der hørte til hans egen gård. Du har jo nok gjort dig umage med at vælge træ, sagde Karen. Jeg kan ikke mindst, at vi har haft et smukkere træ nogensinde. De sad lidt og så på træet, og så syntes Jens, at de skulle synge et par julesalmer. Både Jens og Karen var gode til at synge. Anders brummede med så godt han kunne. Ved 10-tiden ville Karen lave kaffe. Det tror jeg, at jeg vil lade jer om, sagde Jens. Nu trænger jeg til at komme i seng. Det var en dejlig juleaften, tilføjede han. Da Karen havde hjulpet ham i seng og kom tilbage, sagde hun, Jens vil gerne snakke lidt med dig, inden han lægger sig til at sove, Anders. Anders regnede med, at han ville drøfte gårdens drift med ham, men det ville han åbenbart ikke. Han satte sig på en stol ved siden af sengen. Ja, nu render mit timeglas snart ud, Anders, sagde han. Anders vidste, at tiden ikke var inde til at komme med falske bemærkninger om, at han som mand kunne leve længe endnu. Den vej skal vi jo alle, Jens, sagde han. Hans stemme knækkede over af bevægelse. Ja, det skal vi, Anders. Jeg er godt nok kun 56, og jeg skulle have haft mange år endnu. Men jeg er glad for den tid, jeg har haft. Jeg har haft et godt liv. Ja, du var en god, kærlig kone og på søge børn. Anders havde stadig svært ved at styre stemmen. Jeg er jo gode venner, sagde Jens og rakte Andersen med hånd. De sagde sådan et par minutter. Jens havde lukket øjnene, og Anders troede, at han var ved at falde i søvn. Men så åbnede han øjnene og sagde, jeg er ikke bange for at dø, men jeg tænker meget på, hvordan det skal gå Karen, når jeg ikke er med jer. Jeg skal nok bistå Karen med al den hjælp, hun har behov for. Jeg kender jo til landbrug, sagde Anders. Det ved jeg, du vil, Anders, men det er noget andet, jeg tænker på. Han lå lidt uden at sige noget, men sagde så, kort tid før Ingrid døde, havde jeg en fortrolig snak med hende. Hun sagde, bare nu ikke Anders bliver alt for ensom. Og nu ligger jeg her og gør mig lignende bekymringer. Bare nu ikke Karen bliver ensom. Anders begyndte at ane, hvad Jens mente. Han blev lidt forlegen, men samtidig begyndte nogle stærke følelser at røre sig i ham, og en masse billeder fra deres ungdom passerede revy for ham. Karen har været mig en god og kærlig hustru, og du har været min nærmeste og gode ven, Anders.
Jeg havde tanken om, at I hver for sig skulle gå og være ensomme. Det har jeg bare vildt, at I begge skulle vide. Anders fæstede sig ved vennens sidste bemærkning. Så havde han altså også drøftet det med Karen. Men nu er jeg træt, og jeg vil gerne sove. Gå nu ind og drik kaffe sammen med Karen. De sagde ikke meget, da de senere sagde, der kaffe. Kun når Karen mødte ham til at tage en småkage eller et stykke konfekt. Men så lagde hun en hånd på Hans og sagde, jeg er så glad for, at du vil fejre den jul sammen med os. Anders nikkede. Han var for bevæget til at sige noget. Han så på hendes hånd og ønskede, at hun ville lade den ligge der. Det gjorde hun også, mens de sad og så på julelysene, der var ved at brænde ned. Det var den historie. Hvis I giver her. Ja, det gør vi da. Selvfølgelig. Det var livets melodi, det er en julenovelle af Inge Linde Jensen. Spil et stykke på din violin, Jens. Else kastede et blik på den sorte violinkasse, der stod i krogen mellem skabet og lænestolen. Nej, det er længe siden. Møg for længe siden, klagede Jens. Jamen Jens, du skal da spille på den, når du har den. Og især nu op til jul, skal du øve dig på julesalmerne. Nej, mine fingre er alt for stive nu. De vil et, som er vel af kaget, sagde han. Jens, prøv nu for min skyld. Lad mig høre. Else sendte imodståelige øjekast, og de tog smil til den gamle, der sad i den lille stue på plejehjemmet. Else var ferieafløser på plejehjemmet. Hun var barnebarn af Jenses halvkusine og ville være socialrådgiver engang. Foreløbig hjalp hun her på hjemmet og interesserede sig for ældreplejen. De gamle skulle holdes i form, og de måtte lære sig selv at arbejde med. Else var så overtagende og sød, at Jens ikke kunne stå imod. Efter overjord og overnej af en rum 10 placerede Else violinkassen på sengen, lukkede den op og begyndte at løfte instrumentet ud. Jens blev ivrig. Han skulle nok selv. Langsomt tog han fat om sin gamle fiol. Han sad længe med den i skødet, inden han begyndte at kontrollere strengene. Jamen, uhadda, den skal rigtig nok stemmes ud, hvor han. Gør det så, kommanderede Else. Så går jeg ind til Anna ved siden af og hjælper hende op af sengen imens. Så kommer jeg tilbage om lidt, når du har stemt den. Vi skal da have et stykke musik, ikke også? Jens rystede på hovedet, men nu var han så vidt, han gik i gang. Jo, de dage, da han lærte at spille hos Steinen, som tit roser ham, jo, det var skønne tider. Han havde endda af og til spillet til dans, svensk maskerade, den toppelhøne, Svejtrit. Det ved jeg sgu, det skulle betyde. Hvad skulle han nu finde på at spille for Else? Jamen, hans fingre ville jo slet ikke, som han ville. Ømme og stive, som de var af gigt. Han kunne jo prøve den lille skummerpolke. Måske det gik. Ind kom Else og Anna og Else. Hej Jens, spil så et stykke. Gør. Med møje fik han violin under hagen. Han greb buen. Den var blevet både travlet og slap, og den whistede og hoppede over strengene de første gange. Jens holdt opgivende inde, men Else pæsede ham frem. Og pludselig lykkedes det. Skummejer polkaens første takter blev genkendelige, men med en ynkelig afglans for glade siger. Trods umenneskelige anstrengelser var gamle Jens slås de falske toner med takterne, og de gik svage hænder med både buer og strenge. Else kvirrede, det er da flot, Jens. Hvor er du dygtig. Hun dansede skummejer polke for ham i den lille stue, men Jens vidste bedre. Han pakkede langsomt, men bestemt sin violin ned og lukkede låget forsvarligt. Nej, det duer ikke. Er et til mere. Det gør halv et nøje, så sagde han. Jeg har spillet, men det er jeg færdig med nu. Kan du sætte kassen hen igen, Else? Tak skal du have.
Jamen Jens, vil du ikke spille mere, om jeg må spørge, ytrede Else med forrettet mine. Hvis jeg nu beder dig spille en julesang for mig, hvad siger du så? Nej, var Jens' svar. I middagspausen sludrede personalet som altid sammen, og Jens' violinspil kom også på tale. Og du kan da også få de gamle til alting, Else udbrød en ældre kollega. Jamen, han ville jo aldrig spille mere, så hvad hjælper det så, Louise? Forstanderinden kom ind og tog del i mundbevægen. Der blev udvekslet afgørende meninger om de gamles ved og vel. En ting var alle enige om, nemlig at de gamle stædighed ofte var skyld i meget af deres dårligdom. Når de gik ned i terapien og flettede eller vævede, så var deres mentale tilstand i orden. Og deltog de blot i motionsgymnastikken, så glemte de fuldstændig gigten, som i virkeligheden for de flestes vedkommende var af nervemæssig karakter. Jo, det blev til pylderen i stedet for, som nu Jens, han skulle blot spille lidt hver dag, så ville det blive bedre med gigthænderne selvfølgelig. Men det er slut med spilleri, det er jeg overbevist om, lød det for Else, og det er i grunden for galt at eje sådan en fin violin til ingen nytte. Det skulle lige være mig, så skulle det samme blive fil på den. De lå alle sammen. Kan du da spille, spurgte forstanderinden, som satte Else meget højt. Nej, men det kunne være skægt at lære det, svarede Else. Jeg smilede forstanderinden og gavnligt for din videre uddannelse. En dag kom forstanderinden ind for at få en sludder med Jens. Han lå i sengen plaget af ondskab i brystet. Jamen, så skal du få noget smertestillende. Det skal jeg sørge for. Hun ringede på en sygeplejerske, men inden denne viste sig, fandt en lille samtale sted mellem Jens og forstanderinden. Sig mig, Jens, du har jo den violin stående der i krogen. Spiller du aldrig mere på den? Øver du dig ikke på nogle julesalmer? Nej, jeg kan ikke, sagde han. Mine hænder vil ikke mere. Ved du hvad, Jens? Du er jo i familie med Else, og hvis du virkelig ikke vil spille på din violin, så skulle du forære hende den i julegave. Hvad skulle? Jens studsede. Ja, Else har god brug for en violin, når du nu ikke bruger den. Jamen, kan Else da spille? Nej, men hun vil gerne lære det. Hun er jo ved at uddanne sig i ældreplejen. Det vil gavne hende at spille. Ja, så. Jamen, er vi et rejligt. Jeg har haft den i mange år. Ja, nu spiller du ikke mere på den, men det er da noget, du selv skal afgøre. Du er ellers så glad for Else, ikke sandt? Jo, vist da. Så skulle du i hvert fald sørge for at lægge en sæl i violinkassen, hvorpå der skal stå, at du ønsker, at violinen skal tilhøre Else, når du dør. Det kan du lige så godt ordne i tide. Du har jo ingen andre slægtninge, som skal arve dig, når du engang dør. Så er det da bedre, at du ved, Else får den efter dig, ikke sandt? Jens så tankefuldt ud, men så kom smerterne igen, og han stønnede, mens han fik sagt, sådan selv kan jeg da skrive i. Nu kom sygepladsen med tabletterne, og Jens faldt snart i søvn. Smerterne var væk, og han drømte noget så dejligt. Else dansede på stuegulvet. Nej, det var Thea Terkelsen fra Vestermarken, og hun dansede ikke på stuegulvet, men på pladsen ved hans fars gård, Ommerberg Lagen på Grønsværen. Og de var der alle sammen. Forkarlen svingede Thea, mens han selv spillede på violin og Knud på trækharmonikaen. Korn stod gul og mod den lyse, han havde hjemme. Det er ret mod vejen. Er det godt nok? Ja. Og et stykke derfra var nogle allerede i gang med høsten. Han spillede guddommeligt på violinen. Hans hænder var stærke og brune. Pludselig for Thea hen til ham. Smig violinen op, hun. Det er nok med Knuds harmonika. Lad os danse. Og så holdt han med hendes unge krop i sine arme. Harmonikatonerne blev fjernere, og nu lå de i en ny høstet kornstak. Hvor du spiller skønt, men du danser skønnere, lå til, og så kysser du alle skønt.
Nej, så. Da Jens vågnede, følte han sig så underligt glad. Var det nu tabletterne, eller drømmen, eller begge dele? Den træthed, der før tyngede hans krop, generede ham ikke. Han tænkte på drømmen. Han havde jo danset hele natten, fantaserede han glad. Tankerne om Thea kredsede hans hoved. Thea Terkelsen fra Vestermarken. Thea var død for mange år siden, og Vestermarken eksisterede heller ikke mere. Den var for længst blevet til industrikvarter. Jens havde troet, at han havde glemt det alt sammen. Og da Else kom med morgenbakken og begyndte at overtale ham til at spise og drikke, gjorde han ingen indvendinger. Hun meddelte sine kolleger, at gamle Jens var helt vaks i dag. Forstanderindens ord om violinen rendte ham med et i hu. Han ville ikke fornærme hende ved at være stivsindet, og han kunne jo også risikere at glemme opfordringen. Han måtte vist hellere få skrevet den sæl. Nå, tænkte han, i levende live ville han nu ikke af med sin violin. Den, som han frem for noget andet havde ønsket at få med sig, da han flyttede på plejehjem. Der hang så mange gode minder ved den fiol. Den var lidt af ham selv, af hans ungdom i hvert fald. Og hvem har sin ungdom til salg? Nej, den skulle stå der i krogen, lige så længe han levede. Når nogen kom og besøgte ham, stod den jo, og netop der, og hentydede til hans ungdomsdage, og vinte om et nok så lystigt livsafsnit end det nuværende. Og ikke nok med det, ikke alle havde en violinkasse stående i deres stue. Men han måtte vel hellere få skrevet den sæl. Med stort besvær kravlede han ud af sengen, og hvor var han svømmende. Han greb fat i en stolryg og støttede sig krumbøjet hen til bordskuffen, hvor papir og kuglepen måtte ligge. Han fik da også fat i en lap papir og satte sig ved bordet. Han hev efter vejret, og hånden rystede svært. Helt fortumlet fik han den sæl skrevet og lagt i violinkassen. Trætheden overvældede ham, og som i tåge nåede han sin seng igen. Der lå han, da Else kom ind med middagssmagen. Hej Jens, nu skal du have frikadeller med gulerodssalat. Se så at komme på højkant i en fart. Hun satte bakken på bordet. Skuffen stod endnu åben, og kuglepennen lå der. Nej. Jens magtede ikke at svare andet. Hvad skal det nu sige? Er du lige pludselig blevet sur? Du har da været op og skrive, kan jeg se. Elses lystige tonefald blev en smule neddæmpet, da hun så hans forpinte udtryk. Det er den pine i brystet, den er der igen, klagede han. Else hentede sygeplejersken med de smertestillende piller, og Jens faldt til ro. Næste dag, da Else kom med morgenbakken og en kvik morgenhilsen, lød der intet svar. Jens var død om natten. Han lå stiv og voksbleg i sin seng. Else ved forfærdes tilbage, hun var så uerfaren. Det at møde døden, endda lige op til julen, nej, det galt det ikke. Det var for meget for hende. Rædselsslagen støttede hun ud til de andre. Han er død. Jens, han er død, stammede hun. Forstanderinden blev hentet. Sådan noget var nu slet ikke så alarmerende, gav hun udtryk for. Det hørte desværre med på et plejehjem. Det ville Else også lære. Der blev foretaget de nødvendige foranstaltninger, som plejehjem skulle foretage, når nogen døde. Og Jens blev bort til graven en uge før juleaften. Nu skulle hans stue tømmes, til en anden gammel kunne flytte ind. Forstanderinden gik hen til den sorte violinkasse, lagde den op på bordet og åbnede den. Ganske rigtigt, der lå en sæl i kassen. Hun tog den op og tygede, aldeles desorienteret, og næsten ulæselige ord, som Jens med rystende hånd havde fået skrevet. Når jeg er død, skal min violin tilhøre Thea Terkelsen fra Vestermarken. Så har han skulle skrive en forkert lige, så han tænkte meget på hende. Ja, det var ufærdigt. Ja. Nå, men var det ikke godt?